I dag der har vi her på Niels Bohr Instituttet ved Center for Is og Klima, der har vi besøg af H.C. Ørsteds Gymnasiet fra Lyngby. Og de er her i dag for at lære lidt om iskerner og vores klimaforskning med iskerner. Så det er det, jeg fortæller dem lidt om i dag. Hvis alt det is smeltede, løb ud i vandet, hvor meget tror I så havet vil stige? 7 meter, ville jeg have sagt. Mere end det. Ja, det er faktisk det helt rigtige. Så det er rigtig, rigtig meget vand. Størstedelen af alt det her vand er bundet i den is, vi finder ved Antarktis. Det er omkring de her 60 meter havvandsstigning, der vil komme fra Antarktis. Fra Grønland er det omkring 7 meter. Du holder den sådan her, så har du nogenlunde fat i den, og det ikke er for koldt på hænderne. Nå, jeg har det fint nok med det. Og hvornår er de herfra? Hvis du tager den sådan nu. Jamen, det var det, jeg tænkte måske, I skulle prøve at gætte, hvilken en, der var ældst. Man kan i hvert fald tydeligt se overringene, eller? Det er sådan, at kold luft kan indeholde meget mindre vand, end varm luft kan. Og for at vi kan få sne, så kræver det, at vi først har fordampet noget vand til luften omkring der, hvor det skal sne. Så fordi der er meget mindre vand i luften, der potentielt kan falde ud som sne ved Antarktis, så sneer det også meget mindre. Nu kalder dem. Jamen, det er sjovt, du siger det, for det er der mange, der tror med de der, men det er faktisk ikke overlag. Det her er faktisk smeltelag, så det vil sige, der har måske været en varm sommer, og så er der noget af det overfladevand, der er smeltet, der er ligesom løbet ned i isen. Og så får vi de der ringe som smeltelag. Og så er der nogle generelle vejrsystemer, der gør, at sådan, når det er koldt ved Grønland, så er det varmt herhjemme og omvendt. Så det har måske været en lidt kold sommer herhjemme, fordi det har været varmt ved Grønland. En isotop kan være mere tung eller mere let, afhængig af, hvor mange neutroner der er i kernen. Så er det, at vi kigger på det her forhold mellem det lette vand og det tunge vand. Altså med vand, der indeholder O16 isotoper, eller vand, der indeholder O18 isotoper. Hvilken en tror I ældst? Er der et hint til, at man ligesom skal kunne se det på en eller anden måde? Eller? Hvis jeg nu siger, at jo ældre den er, desto mere sammenpresset er den. Så er det nok stigen, eller hvad? Det ser meget sammenpresset ud. Til gengæld så er det sådan, at når vi får fordampet det her vand til at starte med over havet til luften, så er det lettere at fordampe de lette vandmolekyler end de tunge vandmolekyler. Så derfor ser vi, at det her delta O18-forhold bliver negativt, fordi der er altså færre af de her tunge vandmolekyler i forhold til vores referenceværdi. Ja, hvis nu I to prøver at bytte kerner, så hvis jeg lige tager den her, hvis du tager den der, og du får den her. Kan I mærke forskellen? Ja, den er tungere. Den er væsentligt tungere. Ja, så er den der. Ja. Lige præcis. Jamen det er fordi netop den der, den er blevet presset meget mere sammen, så den er ældre. Det er også den eneste, hvor vi faktisk begynder at se, at det ligner lidt is. Så kan vi faktisk se en forskel mellem sommer og vinter. Ja, og det er mega fedt, fordi så pludselig kan vi sige noget om, hvornår isen er dannet. Altså er det sommeris, eller er det vinteris? Men ja, den der er ældst. Den her år yngst, den er fra 1970'erne cirka. Og den her fra 1940'erne, og den her omkring 150 år gammel. Og det fungerer på den måde, at man tager en isklump, så sætter man den op på en smelteplade. Det er det, I kan se her. Den smelteplade gør det, at den leder det yderste del af vandet væk. Det bruger man slet ikke til noget. Og så er det, man er interesseret i at kigge på det inderste del af kernen. Udvider isen så egentlig, altså det der er 3 km nede, udvider det så ikke ret markant, når det kommer op? Jo, og man har faktisk nogle gange problemer med, at det er så skrøbeligt, når det kommer op, fordi trykket er anderledes, at man skal være virkelig påpasselig med, at det ikke lige eksploderer i hænderne med en. Så jo, det er lidt skrøbeligt afhængig af, hvor man er. Vi måler lidt forskellige ting. Den første, man kan kigge på, er natriumioner. Natrium findes i salt, og der er masser af salt i havet. Så natrium siger typisk noget om sådan, har der været mange havstorme. Skal vi, jeg har lige en sidste ting, jeg vil vise, så jeg snupper dem lige igen. Ja. Og der må vi lige chokke det rundt også. Fordi vi skal nemlig over til den der boks under bordet. Ved Grønland er det typisk ikke Sahara, der kommer støv for, det er mere fra Asien, sådan Gobiørken typisk. Og konduktivitet siger noget om, har der været vulkanudbrud. Og det vi kan se ud fra den her graf er, at vi kan se et tydeligt mønster med, hvornår er temperaturen højst, i forhold til, hvornår har vi en høj koncentration af drivhusgasser. Så det er en del af grunden til, hvorfor vi netop ved, at når der drivhusgasserne stiger, så ser vi også en stigning i temperaturen. Så I skal nok lidt tæt på boksen, før I kan se noget. Men prøv at kigge ned i hullet der. Ja.
Ligner det nede på slidet? Ja, præcis. Ja, det er nemlig det her tyndslip, altså det vil sige et meget tyndt lag is mellem 2 glasplader, der så bliver lagt ind i den her kasse. Og det kassen gør, det er, at den tager lyset fra lampen, og så polariserer den det. Det vil sige, at den får alle lysets stråler til at bevæge sig i samme retning. På metan er vi oppe på omkring 1900 parts per billion, og med CO2 er vi oppe på ca. 420 parts per million. Så vi har faktisk et højere niveau af drivhusgasser lige nu, end vi har set de sidste 800.000 år.